Himmelhuset er en specialbørnehave, der ligger i Helsingør. Nu får du gynge op, så du kan gynge. Lukas har jo udviklet sig markant, siden han startede her. Han startede uden sprog. Han kunne sige et par enkelte ord som mor og mad. Ellers så brugte han jo mig som redskab. Han tog mig rundt i hånden, og så førte han så min hånd op til det, han ligesom skulle have. Det gør han så ikke mere. Nu snakker han faktisk fra han står op, til han slår øjnene i. Selvfølgelig taler han ikke rent endnu, men han har fået rigtig, rigtig mange ord og kan sætte ord sammen. Jeg husker den første gang til sommerfesten, da vi så alle de her børn, som havde lavet cirkus. Det var meget overvældende. Meget, meget overvældende. Fordi det var jo glade børn, de havde bare nogle forskellige handicaps. Men det er meget overvældende, når man ikke har set og ikke berørt den her verden før, så er det meget overvældende at se. Jamen, hun er glad hver evig eneste dag. Hun skal afsted, er hun rigtig glad. Og det viser hun med al tydelighed. Hun er en pige, der udtrykker så meget. Så ja, det er meget tydeligt at se, at hun er glad for, at hun skal herop. Og når vi henter hende, kan vi jo også se, at hun er super glad for at være her. Ja. Hvad skal du lege med, Lukas? De er rigtig gode til at give råd. Hvis Lukas han gør nogle rigtig dumme ting. Han havde på et tidspunkt meget med at skrige. Og det går gennem magben. Og så taler vi om, hvad gør de herovre, og hvad gør vi derhjemme. Og så ligesom, sådan så vi føler ligesom den samme røde tråd hele vejen igennem. Jeg har faktisk aldrig været et sted, hvor at de voksne har vist så meget omsorg og kærlighed for børn. Man kan mærke det, synes jeg, når man kommer herind, og man er ny. Men ja, jeg har faktisk aldrig rigtig været i en institution, hvor det har været sådan her før. Fra at man gik derhjemme og havde en masse bekymringer selv, og så kom herop og lige pludselig tale med nogen, og det er også personalet, men også andre forældre, der ligesom havde de samme bekymringer som en selv. Det var en enorm lettelse, i stedet for at man bare går derhjemme og bekymrer sig. Det der med at snakke med ens venner om det, jo, de kan jo godt se, at ens barn ikke er lige så ikke er normalt fungerende, ligesom, og kan de samme ting som deres egne børn, og de kan da også godt nok sætte sig ind i, at det ikke er så nemt at have et barn, der sidder i en kørestol, men de forstår det ikke rigtigt alligevel. Og det gør både personale og forældre heroppe. Og kan du huske, vi talte om herovre, at der var blomsterne? Malou, hun får forståelse, og hun får åbnet sin mulighed til at kommunikere, og hun får nogle værktøjer, bruger de tegn til tale, samtidig med at de fortæller, og de repeterer. Og hun får tid til at snakke. Malou har lidt latenstid, så den latenstid, den har alle pædagogerne heroppe indbygget, og hun får tid til at fortælle de ting, som hun kan, eller udtrykke sig med de ting, som hun kan. Hun får andre børn at være sammen med. Hun vender sig til andre mennesker, men det vil være ligesom en normal børnehave. Men hun har en masse arbejdsredskaber, som en walker, som gåstativ, forskellige legetøj, forskellige bøger, der kan blinke og lyse. Alle de her ting, som fanger hende, og som sætter hendes hverdag i fokus. Heroppe der kan Katrine udfolde sig, og hun kan få lov til at være et barn, ligesom alle andre børn. Hun kan få lov til, eller hun kan lege, hun kan være med. De laver teater, de tegner og leger, og der er ikke nogen begrænsninger, kan man sige, heroppe, selvom at børnene har et handicap.